Om bagved, der har du et rigtig fint æbletræ, der bliver holdt skarpt i ave. Altså her har vi jo et eksempel på, hvor fint man kan holde et lille frugttræ. Det er jo Discovery, som er langsomt voksende i sig selv, og ved hjælp af fornuftig beskæring kan man få det til at være sådan et fint, dekorativt lille træ i haven. Med masser af æbler på stadigvæk. Med masser af æbler. Det er meget, meget frodigt træ. Ja, du skal vel nærmest tynde ud, skal du ikke det? Jo, man skal tynde ud i frugterne, ellers så bliver de alt for små. Ja. Det skal man. Og hvad er det for nogle af de blomster? Det her, det er en, der hedder Heucherella. Og det vil sige, at det er en krydsning af den, der hedder Heuchera alunrod, og så en, der hedder Tiarella skumblomst. Og når man har krydset de to, så får man den her, der hedder Heucherella. Det er næsten en udmærket bunddække. Men ikke helt? Ikke helt. Altså for at det skal være en bunddække, skal den være knugende hård i sit rodnet og i sit bladvælde, så der overhovedet ikke kommer nogen ukrudt op. Ikke noget skvalderkål eller noget? For eksempel den der jordbær, som mange tror er en bunddække, den med de lyserøde blomster. Ja. Det er slet ikke nogen bunddække, den er ikke fast nok. Hvad med skovjordbær? Er de? Heller ikke, nej. En rigtig bunddække skal være knusende hård og bastant for at holde ukrudtet væk. Den er derhen af, men ikke helt. Lidt for løs. Ja. Nu er der skovstemning herinde. Her er skovstemning, og her kan vi se den her, der hedder flammepiris, som er fantastisk på den her årstid med de der lysende skud. Man kan både få den med den farve skud og med lidt mere rødbrune skud. Så hvis man vil, kan man lave noget, der chancerer fantastisk. Og hvad er den lilla, du har i forgrunden her? Det er løjtnants hjerte. Nå, det er bare den der... Ja. Er det fordi, de er lilla, eller er det fordi, de er ved at være på sidste vers? De er lilla. Og den løber rundt i jorden. Det er også sådan en mere eller mindre bunddækkende staude i hvert fald. Og her har vi så en katalba. Er det den, der ikke er sprunget ud? Den, der ikke er sprunget ud. Og der kan vi jo se eksempel på, fordi det har været så koldt, at den har ikke rørt sig ud af flækken. Der er ikke engang en knop at se. Så den ser lige sådan ud, som den gjorde i februar måned. Ja. Så det er lidt spændende at se, hvad der sker med den. Men det er jo også lidt skægt ved det her forår, at der sker jo så, altså, det er en meget, meget lang proces med, at det meget lang proces i år. Ja. Vi får glæde af den i lang tid. Skulle vi den vej? Ja. Så går vi her på det, du kalder elefantfødder. Ja, sådan noget, det kalder vi elefantfødder. Sådan en store flade sten, som er lagt enten i noget bunddække eller i græs. Og her, der laver jeg et lille eksperiment med flere forskellige slags bunddækker på én gang, for at se, hvad for en, der er bedst, og hvordan de forterer sig de forskellige. Det her, det er en, der hedder Baccharis, som kommer fra Sydamerika. Den er en lille smule sart, men den har dog overvintret. Og det er da glædeligt overrasket over. Og her har vi den hjemlige timian, som vokser vildt i vores egen natur. Den vil gerne gro lidt mere tørt og lidt længere oppe måske, men den klarer det fint også. Og imellem har det listet sig lidt trædebregner ind. Det er jo sådan set også en fin bunddække, hvis det skal være. Så er der en her, som folk ikke kender. Det er så en krybende høgeurt. Altså høgeurt er jo som regel krybende, i hvert fald den med de orange blomster, som man køber på plantskolerne. Den her har så gule blomster og er ekstremt, der har vi det, jeg snakkede om, ekstremt bunddækken. Den er fuldstændig motteagtig. Så der hvor den er, kommer der bestemt ikke andet. Så det kunne blive den, der løber af med sejren? Det kunne være den, eller også er den for hissig. Det kan være, at den er for hissig, den indtager. Ja, indtager stenene. Ja, det kan være, at den indtager stenene for meget. Vi har et andet sted, hvor den måske kommer hen. Men det, man ellers lægger mest mærke til her, det er jo alle de her fantastiske kupler, puder. Og det her er noget, som alle kan lave på en ganske nem og meget lidt arbejde. Så får man sådan nogle flotte fyrekugler. Man skal på plantskolen, hvis man skal lave dem, så skal man holde øje med, fordi bjergfyr er jo frøformeret. Nogle de vil opad, og nogle de vil udad, og nogle har store nåle, nogle har små nåle. Så man skal kigge lidt på og finde en, der ser lidt moderat ud, med ikke alt for voldsomme nåle. Det vil være det bedste. Så planter man den, og så venter man en 4, 5, 6 år, indtil den begynder at have den størrelse, man vil have. Altså lidt tålmodighed skal der til. Lidt tålmodighed skal der til. Men så begynder man på den her årstid, eller lidt senere, så begynder man simpelthen at klippe dem. Og det består jo i, at man simpelthen klipper dem lige midt igennem de her skud, som den skyder. Og selvom, helt brutalt, ja. Helt brutalt, ja. Og selvom det er et nåletræ, så sker der faktisk det samme som med et løvtræ, at det danner sideskud, og den forgrener sig. Og ikke nok med, at den forgrener sig, den får også mindre nåle. Hvis den havde små nåle,
i forvejen for den mini-nåle, og den her, som havde lidt grove nåle i forvejen, den har fået sådan mellemsmå nåle. Så det er lidt sjovt, man forandrer på plantens måde at være på ved at gøre det. Det gør man hvert eneste år, og så får man efterhånden opbygget den her faste facon. Den er jo helt fast. Du kan lægge en avis ovenpå den. Du er lige før, du kan stille en kaffekop ovenpå den. Er det en hyggelig beskæftigelse for dig, når du går rundt og klipper? Det er hyggeligt, og det kræver jo ingen kræfter jo. Det kan man gøre lige så stille. Og jamen, så har man jo 4 kvadratmeter klaret med 1 gang om året. Man bare lige klipper lidt her. Det kan jo ikke være nemmere. Nej. Og hvis man så synes, der skal lidt mere på, så kan man brodere med lidt sådan en lille træ, der kommer op imellem eller sådan noget. Er det en lille partysæble, eller hvad er det? Men i virkeligheden, hvis man ikke er særlig havemindet, så kan man bare have sådan et par stykker og ikke ret meget andet. Så har man jo allerede en have. Det er lidt sjovt. Ja, 10 minutters arbejde en gang om året, det skulle være til at overkomme. Altså det er virkelig, hvad vi kalder nem vedligeholdelse. Det er det. Så skal vi ind og kigge lidt på det gule, der er herinde, fordi det er jo ellers et bed, der ikke sådan rigtig er oppe i højden endnu. Men så er der nogle farveklatter, der står og råber op. Ja, her det er så et eksempel på, det her er vores græs- og krydderurtehave. Og det er jo typisk en have, som er flot i eftersommeren. Der er meget, meget dødt om foråret, så der har vi så piftet det op med de her vortemælk, som jo i 2 måneder eller 1,5 måned i hvert fald ser vældig spændende ud her. Så når de syner hen, jamen, så er det andet ved at komme godt i gang. Og så skal vi op og kigge til den lille rose, du havde fingrene i sidst. Ja. Så skal vi op og klatre her. Ja. Og prøv lige at resumere, hvad det var, du gjorde ved den. Ja, altså det her er jo så en rose, som jeg har okuleret, og det er jo den måde, man laver roserne på ude i planteskolerne. Den er simpelthen sat på en vild rose her. Der er sat nogle knopper af en rose, som jeg vil have. Og de er nu, sidste gang, der skar i toppen af, så en vild rose, den røg væk. Og her har vi så den nye rose. Så det er vel ikke gået helt efter planen, er det ikke? Det er helt efter planen det her, og jeg har endda sat 2 øjne i, så der kan blive en kæmpe rose ud af det. Nu skal jeg så lige så forsigtigt ind ned her, og så kniber jeg den. Sådan. Ja. Så har jeg taget toppen af skuddet. Det betyder nu, at nu kommer der gang i sideskuddene. Det gør jeg lidt senere med denne her også. Så busker den sig, og der kommer vældig fart på den. Her der er nogle vildskud på vej. De her 2 små knopper, der er her, de skal sådan set væk. Så det skal man gå og holde øje med i starten, at så noget det ikke overtager rosen. Men når du nipper topskud, så tænker den, ej, jeg må skynde mig og kæmpe på min overlevelse, og så sender den flere ud. Det sætter trykket nedad i planten. Altså, at den kan bruge energi på siderne. Ja, så kommer der skud ud her. Så det er sådan set det medvirker. Så det er gået fint med det? Den når at komme helt herop allerede i sommer. Det gør den. Du lavede jo også noget andet sidst, og det var, at du podede det. Ja. Og hvordan har de podninger så haft det med forårskulden? Skal vi se her. Ja, det var en af dem, vi lavede sidst. Og den har jo stået lige så stille, selvom det har været koldt og vokset sammen, vil jeg tro. Og den er begyndt at skyde her. Og når den begynder at skyde her, så begynder den jo at kalde på saft. Så får den saften hernede fra den grundstamme, den er podet på. Og så begynder saften at stige op, og så vokser det sammen. Så det ser vellykket ud, det her. Men hvad var der sket, hvis du havde stillet den i drivhuset for at give den lidt ekstra varme? Jamen, hvis jeg havde stillet den i drivhuset, så var det simpelthen gået for hurtigt. Så var den sprunget kunstigt ud. Så var den blevet presset til at springe ud. Og så havde den fordampet al sin væske ud af podekvisten, før den kunne nå at kalde på vand. Ja. Så var den sandsynligvis død. Så skal man i hvert fald, hvis man gør det, så skal man dække det med plastik, for at holde luftfugtigheden inde i planten. Ja. Du havde også gang i at klippe nogle lavendler sidst. Kan vi ikke lige se, hvordan de egentlig har klaret sig? Det kan vi godt. Jamen her har vi den lavendel, som vi skar ned sidst. Og der var den heroppe i den her størrelse med sådan halvtørre kviste. Og vi åbnede kvisten og kiggede ned og kunne se knopper hernede. Og der skar vi ned til knopperne hele vejen rundt. Og nu kan vi se ganske rigtigt, alle knopperne har fået lys og kraft og er på fuld fart på vej frem. Så i løbet af ganske kort tid, så kommer den op og bliver en dejlig ny lodden lavendel, som er frisk og klar til at blomstre og blive fin i år. Så det var lige det rigtige, vi gjorde med den. Planen, ja. Det var lige efter planen, det der, ja. Og nu skal vi derned og rundt udsendelsen af. Der står noget gult og lyser. Og flere gule ting. Ja.
Men du har en azalea. Løvfældende azalea er jo fantastisk. Hvis man vil have et rhododendronbed, så gør man klogt i at kombinere det både med løvfældende azalea og med piris og lignende, så man får variation i det. Her der har vi et strålende eksempel på en tidlig blomstrende løvfældende azalea. Den hedder Azalea lutea og er faktisk en vildt voksende azalea fra Amerika, så vidt jeg ved. Og den dufter helt fantastisk. Det er den allerede begyndt på. Ja. Det er en vidunderlig plante at have i et surbundsbed. Og de findes i alle mulige farver, både stærke farver, røde og orange og gule, men også i pastelfarver, hvide, sartrosa, perlemor og elfenben. Det er helt fantastisk. Der er så mange. Og her der er en anden interessant plante. Det her det er en skimia, og det er en, der hedder Q Green, denne her. Den er ikke, som man normalt ser. Det der er jo den normale herovre, som hedder rubella eller lignende. Den har sådan lidt rødlige knopper og lyserøde blomster. Denne her, den har de her hvide, limefarvede blomster, og de står i knop hele vinteren. Og det fantastiske ved det er også, at den dufter helt vidunderligt i en måneds tid. Nu er den lige holdt op, for den er ved at afblomstre. Men det er sådan en rigtig påskepinse skimia. Du har jo faktisk rigtig meget, der blomster her i maj måned, hva'? Jamen, det har alle jo. Maj måned, det er der, hvor det går løs. Ja. Og juni. Men du har så mange også de her buske. Ja. Så der er masser af farver. Der er mange. Hvis der er mere tid, kan vi jo kigge på den der. Ja, det er jo en dværgmalus. Altså den, der hedder Malus argenti. Ja. Det er jo ikke nogen dværgmalus, som mange tror. Malus argenti går jo hen og bliver en halvstor busk. Men det her er en mindre form af den samme, som har et eller andet pigenavn, som jeg lige har glemt. Men den er altså, som man også kan se på væksten og på blomsterne, meget mere moderat og spændende lille malus. Så den er god at have i en have, hvis man ikke har så meget plads? Ja, det er det. Den vil være rigtig god. Så det er en Malus argenti, men så med det der pigenavn? Ja, som betyder, at den er betydeligt mindre. Og hvad er det, der står i baggrunden for det hele? Alfaderligt her? Jo, det er et dejligt træ. Det er jo en arktisk bøg. Sydbøg hedder den også. Som bliver et lille træ og et let træ. Man kan se, hvor fingrenet det er, og ganske små blade, hvis man zoomer ind. Ja. Og de dufter helt utroligt aromatisk, bladene. Jeg kan prøve at dufte. Ja, og det er jo især i regnvejr om aftenen, at de blade de dufter. Det er et godt træ, hvis man vil have et lille træ over sin rhododendron, eller et lille arkitektonisk træ i nærheden af sit hus. Klipper du i det? Nej, det klipper jeg ikke i, men man kan godt. Hvis man vil begrænse den lidt? Hvis man vil begrænse den, så kan man gøre det. Men altså, det bedste er at lade være. Ja. Og det var en arktisk bøg? Sydbøg og arktisk bøg, de hedder begge dele. Ja. Jamen, så er der lidt bud på planter til små haver, til dem, der har der er masser masser af skønne små træer. Ja. Man behøver ikke blive bange for træer, fordi man kan få træer fra 2 meter op til 3, 4, 5 meter. Det er alt sammen små træer, så man behøver ikke at plante, tro man planter en valnød eller en blodbøg eller et eller andet for at få et træ. Carsten, jeg vil sige tusind tak, fordi du viste os rundt i din majskønne have. Ja, selv tak.